Hej og velkommen til Café Vesto. Mit navn er Jeppe, og jeg er bartender herinde, og jeg skal præsentere jer for den her uges cocktail. Den her uge har vi valgt at kaste os over ingefær. Så vi har lavet en sirup på ingefær. Har vi selv haft kog i herinde. Og vi bruger selvfølgelig stadig vores velkendte Beefeater gin. De sædvanlige 4 cl. Arbejdet tog så lidt en uventet drejning i forhold til hvad jeg først forventet, for vi er ud med at tilsætte noget basilikum, også et basilikumudtræk, for at give den her lidt krydrede smag, der ligger sig i foran af tungen, hvor den så slutter af med at trække helt ned i halsen sådan med ingefær. Og så tilsætter vi lidt lime. Sådan der. Og fyldt godt op med is. Og den her uge har vi altså gået fra vores highball-glas og over til rocks-glas. Så sådan her. Ups. For at hælde op. Så sådan her. Og den her uge har vi altså valgt at kalde den Ginger Affair. Den her lige med lidt frisk basilikum. Velkommen.